Så er det tid til tomater igen. Det er jo lørdag. Jeg skulle først have gjort det søndag, men jeg har de samlet sammen i løbet af ugen og i dag. Men det lå dårligt vejr i morgen, så lad os få dem tjekket op i dag, hvad der var. Og vægten den er her, og jeg synes der var lidt flere i dag, så jeg har valgt at bruge den store her. Den nulstiller den ene gang. Sådan 0,00 kilo. Ja, så går vi ellers bare i gang. Sidste uge, der var det 3,4 kilo. Og så vidt jeg husker, var det vist nok om søndagen. Nu er vi i hvert fald på det første kilo. Jeg kan se nu, at herinde for drivhuset af, der kommer der ikke det store drivhus. Der kommer ikke ret meget. Det er sådan set kun den store plante, der er herinde, og der skulle jeg være lidt træt. Siden 1,92 kilo. Og der er lige en til. Så er den tom, så går vi videre. Der er sgu også dårlig plads i fryseren snart. Ja, over 2,5. Ja, så tror jeg, vi runder 3 kilo. Så det Så en sjov en. 3,67, 3,8, 3,9. Jeg runder sgu 4 kilo nu. Hold da op. Hvad har vi tilbage her? Lige et par stykker mere. Op. Sådan. 4,35 kilo. Ja, hvis jeg står her, kan man måske bedre se det. Ja. Ja, der kommer noget sol ind. 4,35 kilo.